Ej, jeg kunne godt tænke mig at komme et eller andet sted hen. Ud og drikke nogle bajer. Ja, for satan. Skal vi ikke prøve at finde noget på nettet? Jo. Og der er nogle billige rejser til Prag. Ja, hvad satan. Der står kun 2.000 kroner. Det er lige før, jeg bare skulle have sat det både nemt og billigt. Og hurtigt.